I denne video vil vi bevise cosinusrelationen, hvor c er en stump vinkel, altså b i anden er lig med a i anden plus c i anden minus 2ac gange cosinus til c. Vi starter med at tegne en trekant ABC med c som den stumpe vinkel. Derefter tegner vi højden ned på samme linje som sidelængden b ved at forlænge den og kalde dette stykke x. Højden kaldes h. Cosinus til a er altså b plus x divideret med c, hvorefter vi isolerer x, fordi vi skal bruge det senere. Først bruger vi Pythagoras sætning på begge trekanter, altså x i anden plus h i anden er lig med a i anden, og b plus x i anden plus h i anden er lig med c i anden. Da vi ved, at x i anden plus h i anden er lig med a, kan det erstattes i sætningen, og den kommer til at hedde b i anden plus a i anden plus 2bx er lig med c i anden. Vi vil helst gerne væk med alle x'erne, så vi kan nå frem til det ønskede resultat. Da vi ved, at x er lig med c gange cosinus a minus b, kan det erstatte x'et i sætningen. Derefter ganges 2b ind i parentesen, og den kommer til at hedde b i anden plus a i anden plus 2bc gange cosinus til a minus 2b i anden er lig med c i anden. Derefter isolerer vi a i anden. Vi har nu bevist cosinusrelationen, hvor c er en stump vinkel.